Oh, fuck. Ja, jeg blev pickaxet her. Jeg fik lige de mest easy 50 skjold i hele mit liv. Oh shit. Hvordan skader den kun 90 der, mig? Ej, det er selvfølgelig ikke havde. Hvordan skader den kun 90? Det står i hovedet på ham, sigter i hovedet. Ja, ja. Aquarius eller Turtle Mus? Bare, Fisidum, Calorius, Acceleratum, Deceleratum. Boom. Boom, okay. Ah. Lort. Ja, jeg lander, jeg ved ikke, jeg lander pladsen. Jo, jeg kan godt nå et af husene, men hvis du ikke rigtig når med, gør du det? Jeg kan nå tanken. Nej, jeg kan nå det derovre. But I want to boat with you. Der er en båd mere. But I want to boat with you. Yeah, but you have to boat yourself. I cannot boat myself. Yes, you can. Den her rafflen der, hvis jeg ikke smadrer den. Åh, oh, der er nogen herude. Wait, what? Ah! En ramt 100. En knocked. Nice. Han har ramt 95, super. 35. Oh shit. De er virkelig ikke særlig gode, men jeg skuffede det bare lidt op med min boot. Vil du sige, at det er mit noscope, det rammer nu? Ja, ellers skal jeg nok her. Det er ramt! Nice. Men det var lidt skuff. God gamle 3 meter noscope. Ja, det er mere sådan godt på vej ned, men så var jeg lidt usikker på, hvor han præcis var. Og så sådan hoppede jeg lige en gang i vandet, for at se, hvor han var. Og så, nej, ja. Men det er lige meget, jeg fik ham. En key over en key. Hvorfor den dør? Jeg står ikke ved at smadre mig ind til den dør hver gang i. You such a dummy dum dum. Dem er den. Oh. Ja, så. Jeg er på hovedet. Am I scared? Wait, what? Jeg skulle lige den her vej. Yeet. Boostede jeg dig lige ind? Nej. Jeg booster selv. Wow! Og så? Hvad sker der? Wait, what? Hvordan det? Når jeg skyder den på dig. What the heck? Vent, prøv lige. Hvorfor gør den det? Gør den ikke mig? Den bliver bare ved med at køre rundt om dig. What the heck? Du fucking... Vent, lad mig lige gøre det. Så skal du bare køre med den. Når den er sådan der. Så hvis der kommer nogen, så dør de bare. Hvis de bare sådan... Den kører den efter mig. Det er bare sådan en fidget spinner rundt af dig. Nej, den kører bare herude. What the heck, jeg rammer dig. Vent, så kan man bare sætte dem. Det er landminer. What the fuck? Ej, den eksploderer vel lige lidt. Nej, what? Nej, for den der blev bare kørende ind til at køre over til den. Vent, nu gør den det ikke mere. Jo, sådan der. Så bare kør væk. Nå. Jeg kan ikke noget væk. Jamen, man skal køre væk uden at ramme den. Ja. Det skal jeg. Sådan der. Væk! Se, den bliver bare ved. What the heck? Ej, det fang der. Okay. Du er også mærkelig rundt om airdroppet. Prøv at se dem. What the fuck? De flipper helt. Oh, what is this? What the heck? Okay, jeg skyder lige lidt lavere, fordi det rammer, den rammer overhovedet ikke. Altså, der okay, er den er næsten one shot. Okay, der er nogen over nordvest. Kønne, jeg har brug for liv. Hvor er liv? Why you bait, huh? Okay, min tur. Nej, kønne. Hvorfor? Er der sin i busken? Det kunne vi faktisk godt. En nok. Næste. Han er førstet. To tilbage, de er begge to solos. Jamen, han bliver rocketet, han kan ikke høre den. Wow. Han er laser! En tilbage. Peak, kan peak. Kan jeg få en mini? Ja. Jamen det gør det der ondt. Okay, mate, hvis du bliver ved med det der, så skyder vi igen. Skyder vi kraftedet med igen. Vi har begge to sidder. Jeg har ikke flere AR skud, har du nogen? Ja. Very nice. To battle! Eller... Det er så ikke til battle nu, nu er det jo fra battle, kan man sige. Det var altså et godt meme win. Ja. Very nice. I go up here and healing, yes. Nej, okay.
I do not that. I don't do that. I go up here. Nej, you do not do. Åh, oh, det er noget af et hop, du gjorde to der. Ja, hvis jeg ikke kunne. Nok ind i huset, vest. Jeg får efter ham. Åh, du fik ham den anden. Super. Jeg punede den ene. Knockede den. Ham. Nice. Nice. Knockede den, sagde jeg. Super. Jeg knockede den. Jeg knockede den. Køne! Den her lastbil har et våben, Uffi. Ja, ja, selvfølgelig har den det. Prøv at, der er en kiste, altså. Køne, har du brug for rehab igen? Måske. Ej, jeg har fået en pump. Be Gucci. Jeg får en harpun i den her lame, og så har jeg også et range våben. Det er skide godt, det her. Ja. Okay, det var ikke meningen. Okay, det kører bare dobbelt harpun. Ja, der er to ind. Jeg tror, en shotgun ville være god her, Kønne. Det er ikke lige så sjovt. Og som det nok har ret, men... Ja, der var bare to harpuner i den lame der. Det vidste jeg ikke, at det kunne være. Men... Det virker faktisk lidt... Lidt som muligt. Fucking el. Ach, Mjelle. Skal jeg larme her på en kønne? Dang it! 21. Kom kønne, vi laver lige et game her. Hvem farmer mest i lobbyen? Okay. Okay, jeg er done. Jeg har 300. Jeg havde... Ja, 200, jeg har 298. Jeg havde 141-3 og 100... Ja, 108 eller sådan noget. Sten, så den vand, du sgu. Bedre farmer. Hvordan er vi inden? Læsen. Så den er sådan, man umarkerer lige den der. Jeg har to store skjold, det er måske bedre. Nå, okay. Jeg kan ikke markere den der sløbfisk. Skal lige komme lige first time markeret. Fuck. Det kan jeg finde ind i en bus. Husk, den ikke markeres. Men den ikke er i en bus. Men den er jo ikke ind i en bus. Nej, nej. Men du gal. Okay, men så står helt tæt på, gammel. Okay. Gønne. Markeringskom. Simpelthen. En gang 122. Det var dig. Der er ingen anden skalet. Jeg elsker, når vi fighter hinanden igen. Ja. Nå, jeg sætter mig lige op og healer igen. Den der sløbfisk der, den kommer ind her egentlig, om jeg hører på. En nok. Nice. Jeg kommer ned nu. Han død. Nice. Bare tanken lidt. Ja, det kan vi da godt. Eller vi kan også bare løbe lidt indad egentlig. Okay. Så bare lad være med at blive skudt i ryggen. Det. Okay, de svømmer helt dernede. Han ramte 21. Okay, det skal de ikke have lov til. Han er headshotet, han døde. Nice. Så hvad... Lige, fordi jeg havde ikke lige en vinkel der. Nå. Nej. Så ikke lige, hvad de lavede. Så... Nå. Nej. Det var en mystisk strategi. Meget mystisk. Jeg kunne forstå det, hvis det var sådan, hvis zonen stadig var stor, fordi så kan du gå rimelig langt sådan, men når de fulgte bare med zonen, de kom ikke tættere på. Nej. Ja ja, det var ikke en dum idé. En arm 116, han har arm 22 hvid. Ja, vil han lige præcis rejse sig op der. Hvor er han henne af? Over syd. Ja. Oh shit, kønner! Så gør ham 30. Nice. Hvor fanden kom han fra? Han kom bagfra. Men kom ind ad døren og skød ikke på nogen af os, så stod han bare og kiggede lidt. Ja, det var lidt mærkeligt. Jeg tror, de bygger lige øst. Og det er der nogen, lige her. En laser. Not. I nød igen. What? And one bomb. Han er low. Han løb ind i min trap. Nice. Oh, hej. Talk first, og han dør. Du har holdt sin shotgun ud, men han er død. Nej, okay, han er ikke engang den. Jeg tror, han var den næste sidste. Der er to hold mere. Ja, det var en skøn fest, det der. Hold da kæft.
Og hotellet, helt alene. Nå. Jeg kan stå og beam folk her. Skide godt. Godt beamet. Jeg prøver at stille mig op på kant. Du får ikke fall damage. Så det er jo helt lidt. Jeg havde hele hotellet til at loot. Du kan sagtens komme over. Der er ikke nogen mennesker i nærheden. Ja, det var der en der jo. Prøv at stille mig op på kanten og skyde efter nogen. Nice. Run and eat me! Oh fuck! Det, jeg troede, jeg havde SMG der. Det havde jeg ikke. Run! De er her. Ja, han står meget stille. Står ind. Ikke ham, hans ven også. I nok. Hvad lavede ham der? Jeg ved det ikke. Så stopper han op. Nu bliver jeg følelse, så stopper han fandme op igen. Altså, hvad? Ja, han blev ud nu. Jeg ramte ham 4 gange eller sådan noget. Han kan ikke stjæle. Jo! Og så går det gennem mit gul. You got sent. Oh my god. Ja, du glitchede igennem alt. Har du kørt over din netledning, eller hvad? Han hænger i luften. Skide op. TTV, by the way. Ej, så ryger netforbindelsen der. Ej, han streamer ikke mere ham der. Nej. Hans mater herovre. Mor har sagt, han skal i seng, skal han. Han er hvid. Okay, jeg looter bare lidt. Don't mind me. I do not mind you. Thank you, jeg looter lige ham her. Han er lyder efter mig, ham herfra. Jeg ved ikke, hvor han er, han. Jeg kan også. Hvordan fanden blev han ikke ramt af min trap? Ej, hvad? Hvordan blev han ikke ramt af nogen af dem trappers der? Det forstår jeg ikke. Så også helt stille med min. Nå, det er bare for okay. Fair nok. De er bare bots, ja. Jeg troede seriøst, at de laggede ud. Tror du, du kan se? Ja, hvor det så meget laggede ud. Okay. Hold mig, kæft han blev læset. Why are you doing that? Jeg har ikke fået match til at bygge dig af, sådan noget sagde jeg det. Where is you? Oh. Det er en stor eller det der. Simpelthen. Fuck off, fie. Tag den hele vejen til retail. Åh, lad den på en lame med det. Ved du hvad? Jeg vil allow it. Fordi du lander på ziplinen? Ja. Ja. Jeg hopper væk, kønne. Jeg har 0 HP. Han laser ham, jeg har en nok. Jeg går ind og tager et medkit. Ja, så længe du bare lige får elimmet en, så er det fint. Okay, jeg er fuld skål nu. Eller er jeg fuld nu? Han er død. Okay, jeg kommer op nu og hjælper dig. Godt lavet nu, fint. Godt. Kæmpe godt. Kom og køn. Det vil jeg gerne. Okay. Det siger du faktisk ikke så meget mere. Det vil jeg gerne. Nej, det er rigtigt. Fordi jeg må op på dig. Ja, jeg har lige rehab nu, fint. Altså, du lander på en lame med det, ikke? Jamen, anden form for rehab. Jamen, det... Du skal... Hvis du er rehab, så er det for alle ting i hele verden. Nå. I had to drink Big Chill twice, because I did not... Det ligner en kæmpe derby face, det der. What? What did you say to me? Nej, jeg kan holde. Nå. Det er jo heldigt. Nå, så finder jeg bare en sløb keys. Der er to minis her. Så vinder jeg. Jeg tror, du har mistet IQ, at jeg snakker med mig. Ja, yeah, det går være. Du er i skole mere. Sådan, når du tager eksamen, hvor fanden jeg lød så dum. Så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal svare. Er det også et eksamensspørgsmål? Ja. Hvorfor er du blevet så dum? Ja, simpelthen. Hvis du kan svare ordentligt på det, så får du gutes karakteren. Han er hurtigt igen, han er nok dobbelt hurtigt. Skide godt. Han er mad. Ja, jeg tror også. Ja, han har aldrig været den slut nu. Ja, nice. Oh. Ding. Skal jeg se det? Jeg tror så også, der er en til venstre. Nej, de er væk. Ah, de er væk, der, ja. Og de er bare rockets. Ja, dem har de sgu nok fået mig. Det er ikke utænkeligt. Det er også ærgerligt, den ikke rammer.
Ja, ej, det er uheldigt. RPG too strong. Jeg tror lige, jeg kunne bygge den af. Det kunne jeg ikke. Dang it. Ryk igennem det træ. No. Jeg klippede simpelthen træet røg ned. Han er bare laser. Okay, super. Jeg fik du kun for en af dem. Ja. Hvad er det, du laver? Nå. Det kunne godt have gjort på en bedre måde. Ja, lige lidt. Han ramte 75. Harpunet. Han blev skrællet der. Han blev harpunet. Åh, hans mate er her. Ja, jeg kan bare hoppe i box. Hans box, det... Okay. Så kan du spise. Åh, der! Jeg synes, jeg så en. Det var en. Okay, jeg tror bare, jeg... Jeg ved ikke, hvad jeg troede. En nok. Den anden er over ved mig. Ja. Nu er det en sten. Nu er det, den er bare en sten. Nej, hvad? Hvad fanden er det? Du kunne godt se, at jeg havde markeret den, ikke? Jeg så stenen der jo. Jamen, du kunne godt se, at den var markeret som en grøn bombe. Nej, det kunne jeg se. Der var sådan en hånd med mig, ligesom det var skuddet, du havde markeret. Der var en, der fløj ind i mig. Det kunne faktisk være fedt, hvis det gjorde sådan lidt mere, sådan at man virkelig sådan fløj sådan, wow. Har mistet sin glider, så døde man i forhold til det. Nej, men den skulle være lige, og hvad fanden er din lama i træ? Det er det i hvert fald. Det var det træ, jeg landede lige før. Ah. Jeg gentager det... succesen, kønne. Det er jo tegn. Folk her et eller andet sted. Der var en dag, sagde jeg. Okay, hvor en fand. Ja, det er et lorterum, det her. Det er faktisk rigtig lort. Faktisk, lige kom nogen her. Han er været død to gange. Ja, jeg kan et pumpet, mate. Fucking hell. Jeg kan gå sniper af nogle andre. Ja, to holder. Den sidste er derom. Hvis du åbner op, skal jeg have en. Han er han nok. Jeg lukker lige. Han givet 90. Han er laseret. Han er død. Nice. Jeg skal lige lukke døren. Det er bare i orden. Why do you not want me to lock the door? Ja, men jeg vil gerne have, at du rører mig, så... Jeg kunne godt bruge den, Ja, yeah. Ej, så havde en trap, skulle jeg fået en big toe. Jeg har fået en blue pump. Jo. Oh. Han nok. Han rammer mig ikke eneste gang. Jeg elsker at se det. Hvor meget har du kun? Han hopper ind igen. Han er fjollet. I am here. Yes, this is our push. Pile me in the nums. Jeg er allerede i gang. I er så creepy at løbe rundt med dem her. Ja, men jeg tænkte også, at du raised mig, det så lidt underligt ud, de der. Den ene har lige tænder, den anden har skæve tænder. Hvad er det dog for noget? Jeg ved det ikke. Den ene er bedre til at tage... Nej. De er egentlig også pæne, de der ulige tænder, de. Ja. Der vil du ikke fornærme nogen. Nej. Kønne. Det troede jeg faktisk, du var tættere på. Det er... Kom, i skammekrogen. Ja, okay. Oh, okay. Wow, det kan du ikke engang finde ud af, kønne. Det er uheldigt, det jeg kender jeg gerne. Stor skuffning. Der er det, jeg lige griefer holdet, det her ved jeg godt. Jeg er stuck. Ingen har en RPG. Den er... Oh my god. Ja, det er jo uheldigt. Jeg kan ikke komme ud af her. Ja, jeg er sådan småt ud her. Vi fik en af dem. Ah. Gerne RPG. Jeg er ikke match. Super. Oh shit. Han er på mig. Jeg er match. Han er hvid. Fik du? Nej, det var ham. Det var dem, der på afstand, der fik den. Nice. Shawnee on YouTube. Hej YouTube. Hej Jytten. Hej blokken. Hej blokken. Der er en madkast til dig. Yes. Looter lige ham her. Shark attack. Shark attack. Åh, oh, fuck.
Den tak. Så det der medkit nu, Uffi. Det får jeg brug for. Ja. Jeg har minis. Okay. Why you place trap there, huh? Ja, det er mærkeligt, at jeg sådan kan skade teammates med mine traps. Det er sådan en ny bug. Må jeg lige finde et bøvel. Den hedder Get Absolutely Fucked Bug. Simpelthen. Ja, det er grief for holdet igen. Jeg er ked af det. Ram den ene. Han løg. Ja, det er uheldigt. Ah, dommer. En over bevis på en vinde. Jeg har fået en skjort. Ja, den lakker en. Fyg op til mig. Han er low. Jeg prøver at komme op til min indenfor. Min nade. Det er dig der. Okay, dobbelt headshot af hans ven. Triple headshot af hans ven, han er død, han er nok. I mad. Ja. Hvad skete der der? Jeg har bare fået en no-score. Jeg har ikke regnet med det. Fuck it. <hell. laughs> Jeg vil aldrig nogensinde høre noget mere om fall damage. Det var så bevidst det der, jeg tænkte bare, ja, ham ja, havde du. Ja, ja, nu. Og ham har du, ham der. Nej. Åh, oh, ja.